I dag der skal jeg bygge en draft i FC24, men jeg skal tage den spiller med flest følgere på Instagram. Vi gjorde det for cirka et år siden, der tog jeg rigtig godt imod det, så vi gentager succesen i år. Og det er jo sommer, så lad os slå os lidt løs, og lad os køre noget 3, 5, 2, og lad os se om vi får, well, jeg tænker ikke Johan Cruyff er den, der poster mest for tiden. Og sydamerikanerne, de plejer at cook følgere hjem. Så mit bud, det er Lamela. Men vi kigger selvfølgelig. Lamela har 1,5 million følgere. Okay, jeg troede faktisk, det var mere. Måske det er bare primært brasilianerne, der virkelig bare mange følgere så. Kvaratskhelia har 3,7 millioner, hvilket er imponerende, fordi der er ikke nogen, der kan stave til hans navn. Hverken fornavn eller efternavn. Eller vi har lært det efterhånden, men imponerende er 3,7 millioner cook. Plus han er fra Georgien. Det er vel nærmest mænd, der bor i Georgien. Det er i hvert fald mænd, jeg har. Jeg har 23.000. Så følg mig lige derinde. Og selvfølgelig også subscribe her på kanalen, så vi kan ramme de 100.000 subs. Det er selvfølgelig målet at gøre inden FC25 kommer ud. Har Johan Cruyff en... Nu tjekker jeg bare det. Johan Cruyff 1,8 mil! Lamela, det er pinligt. Siger det bare. Men det er stadig Kvaratskhelia, der har mest. Oppe i angrebet, ja, får vi Ronaldo, så er det GG. Og ja, jeg gider ikke engang tjekke de andre. Kristi, velkommen til. Hvor mange har han? Mit bud, jeg ved, han er rundet 500. Jeg ser 567 millioner. Åh, oh, wow, han er oppe over 635 millioner følgere. Og så får vi hans normale basekort. Kunne ikke have... vi skulle have ventet. Jeg ved ikke, hvordan jeg kunne vente og så fremkalde det et bedre kort, men jeg skulle bare have ventet. Goddammit. Nå, ved siden af ham, der får vi... Det må være Timo. Timo Werner ligger på 2,7 millioner. Og hvis der er nogen af jer, der har flere, så færre. Hvad med Henrik Larsson? 250. Det er respektabelt. Men Werner har... Least. Okay, offensiv midt. Hvad kunne vi have her? Vi kunne have Ronaldinho eller Bellingham. Oh, okay. Har Ronaldinho en Instagram? Det føler jeg, han er typen, der har. Jeg ved ikke, om han er typen, der selv bruger den. Han har nok et hold, der styrer den. Og Bellingham, han har samlet følgere igennem over det seneste år. Det er der ikke nogen tvivl om. Jeg håber, det er Ronaldinho. Det kunne jeg rimelig gerne have. Vi tjekker lige Jude først. Jude Bellingham. Oh, wow. Han har 35,7 millioner. Det er sådan ret vildt at tænke, oh, wow, 35. Ronaldo havde 600 millioner oveni. Men jeg synes 35 millioner, det er ret mange. Nå, Ronaldinho kan overgå det. Det kan han godt. Ronaldinho, 76 millioner. Og derved så kan vi konstatere, at han har en Instagram til folk, der er tvivl. Så velkommen til Ronaldinho. Og lad os hoppe ud på højre kanten, hvor vi får... Jeg håber det, du kunne. Men jeg har jo noget med de her brasilianere, der måske... Ja, bare har en stor følgeskare. Så lad os lige tjekke Talisca, fordi jeg frygter faktisk for det højt. Det er 3 mil. Det har Daka ikke. Daka har ikke 3 mil. Åh, han har... Hvorfor har Talisca 3 millioner følgere? Han har 1726 opslag, bro. Hvad laver han? Jo, ja, han poster, tydeligvis. Ej, 2 mil. Det er faktisk det er ikke engang... Altså, det er jo stadig flot. Ja, ja, hippora. Men det er ikke 3 mil, så vi skal tage Talisca. Ej, den var lidt... Det havde jeg brug for. Jeg havde brug for en, du kunne, der bare kunne tænke på egen hånd. Nå, McTominay. Så skal vi teste, hvor populær du egentlig er. 3 millioner. Det må man sige. Respektabelt. Vel nærmest mere, end de alle sammen har til sammen. Og lad os hive... Van Dijk, han er populær. Han må have mange, så lad os lige hive ham hjem. Er det Joe Gomez? Har han mange? Det kunne han godt have. Lad os tjekke. Joe Gomez. 2,3 millioner. Det bliver svært at overhale. Så ja, Joe Gomez var clear. Kan vi ikke få en, der også bare god og populær? Som... Kumbani, ved du hvad? Kumbani kunne faktisk... Godt have følgere. Hvad siger vi til Kiwi i år? Et Arsenal-pull, det giver lidt. 500.000. Det giver ikke så meget, som jeg troede. Vincent Kompany 1,8. Det er respektabelt. Keeper-posten. Donnarumma. 5,1 millioner til Donnarumma. Det er mere, end de alle sammen har til sammen. Alle de andre, selvfølgelig. 88 rated. Det er godt, det ikke er en 129 rated draft challenge, fordi så havde vi fejlet. Der er lidt kvinder indover. Og så selvfølgelig en retired Peter Cech. Noget dansk. Søn af en legende. Den er jeg faktisk spændt på, den her. Om måske Earps. Hun var vel egentlig også nomineret til en eller anden pris i England. Sådan årets sportsperson eller sådan noget sidste år. Så 800.000. Men kunne Peter Cech ikke godt have mere? Han har 2,6. Så svarede jo. Det ved jeg, du ikke har, Rønnov. Og Zidane Junior. Det har du heller ikke, Lukas. Så Peter Cech. Det skal jeg da ikke klage over. Jeg havde allerede en god målmand, så det var lidt ligegyldigt. Men hey, hvis vi også får gode forsvarsspillere, så er det fedt. Det er Militao. Der er ikke... Jeg overvejer at sætte noget på højkant, hvis det ikke er Militao. Men det er 100% Militao. Altså fair. Acuña ligger på 2,7 millioner. Det er rigtig flot, men jeg er ikke engang i tvivl. Militao skal have langt mere. 9,5. Fair play. Brasilianer, de har bare hinandens ryg. De følger hinanden. De liker hinandens billeder. Hvis I nogensinde følger en brasiliansk fodboldspiller, og de har fødselsdag, det er bare repost, og det siger bare bring 40 stories. Så jeg var heller ikke i tvivl om Militao. Han har flest. Og her, der er... Det skal være Masraoui. Jeg ved godt, det er brasiliansk og Dodo og sådan noget. Men nej, det skal... Lad os se. Ja, Masraoui ligger på 2,4. Hvis Dodo, hvad hedder du til fornavn? Det er ikke engang den hedder.
så har han jo ikke nogen følger. Der er jo ikke nogen, der ved, hvad han hedder. Men mindre han selvfølgelig hedder det på Instagram. Du Milson, skal jeg søge på det? Må se, om vi overhovedet kan finde ham. The Dodo, den fugl, den har 12 millioner følgere. Dodo 98, er det den? Det er det! 90.000 følgere. Så ja, Mads Rauge, du var en sikker vinder. Åh, det vil jeg også ønske, du var Martinez, men jeg ved ikke engang, hvem du er. Så det er nok Allan Sien Maximang. Alene det, han har både Gucci pandebånd, så skal du have mere end 250.000 følgere. Og det er så flere år siden, der er taget til Premier League og bygget på der i følgere. Og taget til Saudi og bygget på der. Og nu er han vel taget til Tyrkiet. Det giver, det giver også følgere. Og ja, han ligger på 1,4 millioner. Der vil jeg altså bare have sagt, hvis det var din footies, så var jeg hyped. Men for inform, Allan Sien Maximang, ikke så hyped. Og Bon Marti, Ballon d'Or vinder. Men nej, fordi Doku havde mange. Men kunne Bon Marti have mere? Fordi Doku var 2 mil. Det er jo et af de største navne inden for kvindefodbold. Det er Barca, det er Spanien, det er Ballon d'Or. Altså, jeg tror på dig, Bon Marti. Ja, jeg ved bare det. Mit bud er sådan 300.000. Ej, det er 1,6. Ej, det er da flot. Det var ikke nok. Og selvfølgelig så er det en dårlig Doku, der dukker op den her gang. Ej, var det... Jeg er ikke heldig lige nu. Please lad mig være heldig. Jo, det er Benzema. Han er jo... Okay, det er jo ikke det bedste Benzema-kort, men trods alt bedre end normalt Cristiano Ronaldo. Benzema, jeg ved, han har flere... Dybala. Prøv at lad os lige tjekke Dybala. Jeg ved, Benzema er mere. Hvorfor har Dybala 58 millioner følgere? Hvorfor har... Hvad er det? Er det tatoveringen? Er det jublescenen? Hvorfor har han det? Nu er jeg virkelig i tvivl. Benz... Jeg vil stadig mene, at han kunne have flere. Benzema. Ja, 76,7 millioner. Det var lidt tættere, end jeg havde forventet ned til nummer 2, men ja, han er en populær mand. Det må man give ham. Han ved også, hvordan man poster. Han har bare en eller anden aura. Eller, det havde han i hvert fald. Der er ikke nogen af jer, der skriger aura. Det ved jeg. Og så alligevel Puskas. Han kørte sådan en Tobias Møller og midterskilling, mens man er ført i 1927. Det er så stilet nok. Shots, han sidder bare inden for at spille FIFA. Det må da være trist. Friendly fire. Tag stikken. Det er tag stikken. 16 millioner! Okay, jeg troede ikke, det var så mange. Hvad? Fordi Shots, det er nok sådan... Jeg siger 2. Ja, 2,4. Men hvorfor har han så mange af profilen? Det mindste er noget spændende så. Den kunne lige så godt være styret af et mediehold. Hvorfor har den næsten 17 millioner? Nå. Jamen ved du hvad? Fair play, tag stikken. Og lad os håbe... Okay, så dukker de gode kort op. Men ikke når jeg laver 129. Fedt. Cameral og Virgil van Dijk. Jeg svæver Carlos Vela, hvis du har et eller andet mexicansk pull, der... Nej, det sker ikke. To sek. Carlos Vela 1,7. Det er flot, men det er ikke... Altså, Cameral, du har flere. Du har 11,7. Men van Dijk har 15,8. Okay. Så vi får en 99 rated. Damn. Selvfølgelig, når jeg ikke sådan skal bruge rating, så får jeg det. Men når jeg kæmper livet løs for en 129 rated, så ser jeg ikke skyggen af 99 rated. Så jeg skal sgu lige ud med det. Kom, lad det fortsætte. Nico Williams, det er et fedt kort, men det er 100% Podolski. Er det ikke det? Det er 100% Podolski. Lucas Podolski. 5,7. Det har Nico Williams ikke mere. Det har han straight up ikke. Jeg ved godt, det var et godt EM, men har han overhovedet en mil? Han har 5 millioner. Manden har Abil Bau, og så har han 5 millioner følge. Ej, det kort gad jeg godt have. Men Podolski har stadig flere. Hvorfor skulle I gøre det tæt? Hvorfor kunne du ikke bare have 800.000? Så sådan, det var det, jeg sagde på Podolski. Nu var det rent faktisk tæt, så der var en chance for, at jeg kunne prøve det her kort. 3 spillere tilbage, og vi får Griezmann. Han er også en, som altså begge køn kan lide, og det giver sjov nok ekstra følger. 41, ved du hvad? Antoine Griezmann, 41,1. Det er stilet. Han kan ikke vinde La Liga. Men han kan godt blive valgt i en draft. Jeg tænker også, det prioriterer han sikkert også over alligevel. Gale nogle kort? Altså, hvad sker der? Douglas Luiz, straight up. Altså, jeg er sådan lidt ligeglad med, jeg har skiftet til Juve, jeg har spillet i Premier League og alt det der. Brasilianer, rigtig flot. Nej, der er en ting, der trækker Douglas Luiz op i følger, og det er Lisha Lehmann. Han er trods alt kærester med den mest kendte kvindelige eller... Er hun den mest kendte? Måske. Det vil næsten være trist, hvis det er, fordi det er ikke for hendes fodboldevner, hun er kendt. Men Douglas Luiz, jeg siger, han har 25 millioner. Okay, han har halvanden. Virkelig? Jeg tænker også, 25 var højt sat. Men bare fordi jeg ved, David Luiz, han har sådan 40, ikke 40, men sådan 20 mil. Okay, så er der faktisk chancer. Men problemet er, at der er chancer for, at nogen, jeg ikke gider have. Jeg vil gerne have haft det her kort, fordi jeg ved, det er nok ikke George Best. Nej, den findes ikke, og det er jeg faktisk lidt glad for. Nej, det værste er, at det ender, hvis det her det ender med en Kungu, så får jeg lyst til at slå mig selv. 2,6 millioner på en Kungu. Nej. Det sker ikke. Ja, det er Marco. 900.000. Det må næsten være det med sådan højst snit, skulle man næsten tro. Sådan fordelt rundt på alle, men ej. Eller det giver jo så ikke mening, når Ronaldo har 600 millioner. Så trækker han jo de andre med. Det, I ved, hvad jeg mener. Jeg skal simpelthen tage en ku. Jeg skal simpelthen sige nej til Douglas Luiz, George Best, Frimpong, fordi jeg skal tage en ku. Der er klart, der er mange følgere. Det er nemt at stave til efternavnet. Nå. Sidste spiller kommer en masse non-rares, der bare skal ødelægge det hele. Vi bliver reddet til sidst forhåbentlig af en Rodri. Rodri, lov mig, du har flere følgere end 3, der ikke spiller. Og jeg skulle til sin kvinde, det er en den mand.
Sorry, Bayer. Raul González. Ja, okay, 3 mil. Rodri er flere, det er jeg ikke i tvivl om. Rodri, hvor mange har du? Det er plus 5 mil. Hvorfor? Nå, det er Bentancur. Okay, jeg kigger forkert. Jeg skal bare Rodri, og så kom der en fodboldspiller frem. Men det var, ja, det var så gammel. Jeg tror simpelthen, at det sidste, den sidste spiller, jeg var så sikker på, det optimerer draften fuldstændig godt i forhold til det fumble, der skal til at være nu. Jeg er gået ind på Citys Instagram, fordi jeg har bare skrevet Rodri, og så kommer der ikke frem. Så søger jeg på Rodrigo, så kommer der ikke noget frem. Rodrigo Hernandez, kommer heller ikke noget frem. Så gik jeg ind på Citys Instagram, skriver RODingen. Der er ikke nogen, der dukker op. Jeg kan ikke finde Rodris Instagram. Derfor tror jeg, at han har en Instagram. Derfor betyder det, at vi skal tage Raul. Det er simpelthen løgn. Det er selvfølgelig, altså, ikke verdens undergang. Men jeg vil hellere have haft Rodri. Skal vi også gøre det for eller vi træner bare for vibes? Det gider jeg faktisk ikke, fordi der står ikke, hvad deres fornavn er. Så hvis deres efternavn er populært, så bliver det svært at finde dem. Hvis jeg skulle gætte på, hvem der er flest. Alberto Toril. Ved du, hvad vi søger på ham? Han har ikke Instagram. Og det er også fair nok, men hvis du havde, så havde du flest følgere. Så vi tager dig i hvad der er en katastrofal draft. Men vi har Van Dijk, så den kan stadig godt vindes. Og ved du hvad, vi har Stinho. Selvom jeg kommer til at bruge ham, jeg tænker, at vi skal have Ronaldo på bænken. Han er trods alt den med flest følgere. Jeg kommer ikke til at bruge kortet, det er helt sikkert. Jeg forventer ikke at vinde den her draft. Jeg skal da gøre mit bedste. Ellers så skal jeg bare parkere bussen med Van Dijk dernede. Så bare vinde i straffe hver gang. Easy. Det kan vi sagtens. Det kan vi sagtens. Ja, okay. Jeg føler, at han har en lidt bedre draft mig. Der var i hvert fald lidt flere icons. Ikke fordi jeg synes, de var ret gode, faktisk. Åh, skal vi lige gøre det for kick-off Talisca? Hvorfor hatede jeg på Talisca? Den havde Doku ikke sparket ind. Det havde han ikke. Han skal ned, han skal ned, han skal ned. Han skal stoppes, og det... Hvor er det klamt? Af alle steder, bolden kan ryge hen, så er det selvfølgelig lige i fødderne på Busquets. Talisca er stadig, please exit offside. Vi nåede det. Raul, gør det, min ven. Gør det. Gør det! Sådan er det. Tog lidt tid, men ja, han gjorde det. Talisca, god bold op til Benz. Kold afslutning. Det gav lidt Özil vibes. Det ligner sådan skød ned i jorden. Det tror jeg ikke, han gjorde. Din jo gør din ting. Bum. Det var den mest kedelige ting nogensinde. Så nu spicer vi det lidt op. Sådan der. Og så jungler vi videre. Meningen. Ud her. Ikke upside. Talisca. Straffe. Calculated. Planlagt fra starten af. I kan ikke bevise det modsatte. Kan Ben spark? Nah, ved du hvad? Han skal ikke spark. Psych! Han troede, og så lægger vi den, hvor jeg altid lægger den. Og aldrig nogensinde har brændt. På overvej det. Jeg har aldrig brændt. Venstre ned. Sikker bare gang. Dinho videre til Talisca. Det er også en måde at stoppe Dinho på. Det kan man selvfølgelig også. Men det giver mig et frispark. Lidt længere udefra, end jeg troede. Så det er godt, jeg har den her planlagt. Ind her. Videre herover. Ind til Benz. Skud find den udenom. Igen, jeg ser virkelig klog ud. Hvorfor? Det er fordi, jeg er klog. Alt er planlagt, okay? Og han quittede, som jeg også havde planlagt. Jeg vil videre til anden runde, og det havde jeg også planlagt. Og nu er det anden runde tid, og hans hold kommer til at være lidt bedre. Og med lidt bedre mener jeg meget bedre, end ham vi mødte før. Hvad i alverden var det der? Han er hernede. Kareem, man. Kom nu, Benz. Kom så, Benz. Den selv, jeg ved ikke, hvad, det var ikke en farve, det der. Det var så dårligt, at den ikke fik en farve i forhold til timingen af skuddet. Gik stadig hjem. Ikke noget her. Dejlig tackling, Joe Gomez, og der er ikke offside. Hvorfor kan jeg ikke blive belønnet på sådan en tackling der? Ja. Det er altid de grimme mål, jeg skal indkassere. Der er ikke offside. Over på Dinho. Og så lige dans lidt på ham, og så læg den ind, Dinho. Ved du hvad, fyld en dans, nu du er i gang. Det er jo ikke en dans. Det her var dansen. Så er der en Talisca, han virker flyvende herude. Tilbage til Benz. Tilbage til Dinho. Og så er der mål. Selvfølgelig er der det. Så er der bare samba bold heroppe for alle pengene, Raul. Det var en skudfinde, eller skud det have været. Nevermind, det var selvfølgelig med vilje. Og jeg skader Cruyff. Min plan, den fortsætter bare. Jeg har planlagt alt, og I tror bare ikke på mig. Benzema, og vi venter der. Ej, det er dejligt, Benz. Det er dejligt lavet. 5-1. Jeg har spillet en halv time. Du kunne quit, hvis du har lyst. Men det er ikke en del af planen, at han skal quit endnu. Raul. Så står den 6-1. Og nu er planen, at han skal quit. Og værsgo, så er quittet han sørme. Og det havde ikke noget med, at jeg nåede at se, at han anmodede om pause, jeg sagde det. Vi er videre, og det er det vigtigste. Jeg ved ikke, hvordan, men vi står her. Vi skal møde Shusef C, så han er 100% toxic. Men vi er simpelthen i semifinalen, og ja, god midtbane. Det er Ronaldo Korte, jeg aldrig set et draft før. Altså er han rent faktisk QPR-fan, fordi så respekter det sådan en lille smule. Men så har han bare ikke noget at hedde shush over. Jeg tror Talisca, han bliver den store stjerne. Det har måske en afgørende den her kamp. Bare vent. Det er fedt, hvis han scorede der. Så er der plads. Er vi hurtigere nogen her? Raul, det vidste jeg ikke, du havde i dig. Fair. 91, det der, det var hurtigere end 91. Det var langt hurtigere. Okay, ved du hvad, jeg var ikke forberedt på noget ved skyde. Jeg stod og kiggede på tilbageafleveringerne. Han har 99 i skud. Jeg forstår godt, at han bare trykkede rundt der. Siger lige pænt farvel til Cucurella. Og så tilbage. Og så er Raul der igen. Hvorfor er Talisca så hurtig? Mine spillere stats, de lyver. Men på den gode måde. Sæt dig ned, mand. Hold da op. Fed animation, den der ikke set før.
Så skal vi også lige fejre med en basse. Videre. Dinho. Gør din ting. Ja, tak. Og så lige sæt dig ned igen måske. Ej. Den kunne du godt have quittet på. Bare for det, der skete 5 sekunder tidligere. Ja, gør det. Gør det, herre Schuss. Ja, ja. Han lyttede til mig. Jeg skulle bare lige have signalet hele vejen over til England, selvfølgelig. Tænk, at vi er i finalen med det her hold. Mirakel nærmest. Så er vi her. Det er finalen. Det er mod Pibos. Og mon ikke, det hold også kan bare en lille smule. Saliba er også nasty. Adams, Pelé, Ferran Torres. Okay. Det er ikke det bedste. Altså ham før, han havde da i hvert fald bedre hold. Det gør mig faktisk bare lidt nervøs, for det betyder bare, han er god. Vince, Drissagay, Talisca. Ej, hvorfor er det også, vi spiller så godt? Altså, jeg tager det. Underdog-rollen, den virker altså bare. Talisca. Gør bare lidt, hvad der passer ham på den baglinje der. Og vi fortsætter bare tilbage. Ej, der kunne godt lige ligge en. Benz! Og marginalerne går vores vej. Vi tager det. Men vi opsøger også heldet. Så vi har også fortjent det faktisk. Skal han lige tilbage i kampen? Og der. Ja, jeg kunne godt læse den, men den var svær at stoppe. Meget passioneret jublescene for Messi. Kan vi virkelig lukke ham helt tilbage i kampen? Der er meget plads herude. Og vi overlever. Vigtigt. Brugte jeg det lige i hovedet? Vent, bro, du har 2 hænder, du gerne vil bruge. Hvad? Underlig drift. Det er virkelig, virkelig underlig drift. Åh, der er plads til Messi. Vil han lave cutbacket? Det vil han. Og ja, så er der ikke så meget at gøre. Jeg ved ikke, hvad er det for en formation, han spiller? Ikke gør det på... Den bad jeg selv om. Men den modmatcher bare min 3-5-2 ekstremt godt. Allan. Så skal den bare tilbage her til Raul. Og så er det bare nedad og langt hjørne. Og returbolden! Det var selvfølgelig meningen, det har jeg jo sagt hele tiden. Jeg planlægger alt, så den afslutning, der på vej ud til indkast, den vidste jeg, at keeperen vil bokse livet til mig. Genial. Nej. Messi. Kom nu, Virgil. 1v1, det kan du godt. Det kan du godt. Det kan du ikke. Ikke når det er 2v1. Han får ikke meget hjælp fra dig, det må jeg godt nok sige. Ej, hvorfor er der... Altså, har jeg en? Jeg har en forsvarsspiller, tror jeg. Og det er Van Dijk, og jeg har ikke flere. Der er ikke andre dernede. En her. Direkte videre. Det er dejligt lavet. Oh my god. Han rykker rigtigt. Men indskifteren, Podolski, han kan sparke den alligevel. Ej, hvor er han fri derinde. Van Dijk, du skal lave triple, firedobbelt arbejde alene. Og det værste er, jamen præcis, alle står bare og kigger. Hvis Van Dijk ikke takler, så er der ikke nogen, der gør noget. På bold. Videre, Podolski. Ind af i banen. Skyd kort. Nej, så rykker han ikke den her gang. Vi gamblede forkert. Okay, vi taber finalen. Ved du hvad? Jeg gjorde, hvad jeg kunne offensivt. Van Dijk gjorde, hvad han kunne defensivt, men det var så også det. Kanterne, de løb ikke tilbage. De 2 andre centerbacks, de stod bare pillet næs. Så er det heller ikke nemt. Lad os bare sige det sådan. Men ved du hvad? Er vi kommet til en finale i sig selv? Det er langt bedre, end jeg havde turde håbe på. Wow! 2-25 comebacks. Forkæl mig med nogle special kort. Nej, vi skal have guldkort. Haller, er det virkelig det? Det er det sørme. Kom nu med lidt special. Okay. Virkelig? Efter alt, jeg har gået igennem, så er det det her, jeg giver mig. Jobbe, my guy, kommer til at dominere Premier League i år. Men ja, du skal stadig kviksælle. Så ja, det var lige 8.000, jeg tjente. Brugte så dog 15.000, så lige 7.000 i minus. Ærgerligt. Men bare fordi I ikke er gavehumør med gode pack, så kan jeg godt lige servere en 10.85 at lukke af på. Til jer, der har set hele vejen her til sidst. Til jer, tusind tak, fordi I har set med. Hvis I kunne lide den her video, og hvis I flere draft challenges i fremtiden, så selvfølgelig også smid like og subscribe, hvis I er nye. Og lad os se, hvad vi lukker på. Icon. Men først, så skal vi lige smutte til Portugal højre bak. Jeg ved ikke, hvad er det. Cancelo? Ja. The Trailblazer Cancelo. Og en Golazo. Van Persie. Goddammit.